derfor. Nej, det kan da ikke passe. Det kan da ikke være dig, Jens. Må jeg spørge om noget? Kommer der vand i bassinet? Ja, må det ikke. Det leder vi ind fra fjorden. Helt ude fra fjorden. Det bliver sgu en dyr Panama-kanal. Jeg troede ikke, de havde sans for noget så gammeldags som heste. Jo. Jeg har aldrig haft noget mod det, der var smukt. Og levende. Han skulle have været lærke. Ja, blommelærke. Det var en mandag. Den 10. marts. Der stod der en ung dreng her. Som de uden skrubler pint og plagede. Indtil han græden og raseri regnede ud af den dør der. Jensen, det er et bløddyr. Piger skal tages med snuptag. Må jeg prøve? Ja, værsgo. Jeg tager på kloven. Sådan. Ja. Nu kan de ikke gøre modstand. Nej. Så når jeg kilder hende her i sidebenene, så viner hun af glæde. Ja. Det er en ren jetmaskine. Ja, hjælp mig her og hjælp mig der. Det er sgu snart en anden julemaskine. De jager os det. Men blomsterne i vejkanten, dem glemmer de at glæde sig over. Ja, dem æder køerne. Hvor der handles, der spilles. Du skal klare mit spil på lærer Jensen. Du begriber ikke et ord af, hvad her foregår, gamle fæ. Hvis du ikke var både døv og blind, ville du forstå, hvor fjollet din jalousi er. Jeg sidder lærer Jensen og kysser Lise. Jeg er lige med på munden. Fange, Jack!